Det har været virkelig spændende. Ja. Yeah. Fordi hen i klassen, der er det mere sådan, du får et stykke papir, og så skal du selv tænke dig til ting. Her der kan du få en boks, og så skal du finde ud af selve boksen. Eller en cylinder, så skal du regne selve cylinderen ud. Det er anderledes, når man er på skolen. Jeg synes, det har været rigtig godt. Altså, jeg synes, at det foregår rigtig professionelt, og jeg synes, at jeg kan mærke på børnene, at de virkelig har fået noget ud af at være på et sted her og se en rigtig virksomhed og spørge ind til tingene og se, hvor stort det er og hvor småt samtidig man kan sige, tingene er, og så at de har fået ejerne af virksomheden til at vise os rundt og sådan noget. Det synes jeg er en stor ting. Man kan mærke, at de virkelig bruger tid på det her, de gerne vil det her, og det her med erhvervsrådsdækning. Hvorfor bruger du en hel formiddag på at være sammen med de her skoleelever? Det er samme årsag som, at vi 124 år har haft lærling. Det er, jeg mener, det er en samfundsopgave at sørge for, at vi får nogle unge mennesker, der kan lide at arbejde med deres hænder. Det er meget givende, forstået på den måde, at det er lækkert at se, hvor interesseret de er, hvor nysgerrige de er, hvor gerne de vil høre om ting, lære om ting. Ja, jeg synes, det har været en sådan overalt set en rigtig god oplevelse. Så synes jeg også, jeg har lært en del om, altså at pumper de er meget stærkere og meget mere effektive, end jeg rent faktisk troede, de var. Og de er sådan lidt mere avancerede, vil jeg sige, end jeg troede, de rent faktisk var. Det her, så sorterer vi jo aldrig